Hvad så, din gamle rodeo-tyr? Nej, nej. Men godt. Godt at se dig. Hvad laver du? Jamen, vi er lige på turné her. Hej. Goddag. Dag. Hej, jeg hedder Rune. Hej, Rune. Hej. Hey. Jeg vil bare lige sige, at jeg synes fandme, du var god i Johnny Ranger. Det synes jeg fandme. Jeg synes, det var en rigtig fin film, altså. Det mener jeg. Altså, du mener Jolly Roger, ikke? Jo, hvad sagde jeg? Johnny Ranger, tror jeg. Ja, sådan noget lignende. Nå, ja, potato. Men nu er det din præstation i Pulsar 2, mand. Det er sgu en af de der præstationer, jeg vil huske i lang tid, i hvert fald. Fedt. Du er ikke med i Pulsar 2. Jo. Nej. Franke er kun med i dig. Jo. Nej. Franke? Prøv lige at høre. Det er tre fejl. Både for- og efternavn i den første, og så den her med Pulsar 2. Det er tre fejl. Okay, så er der tre fejl. Det forstår jeg ikke. Nej, du forstår ikke. Du skal bare ikke bestemme, hvilken film jeg er med i. Du skal bare ikke forstå, hvilken film jeg er med. Hvad er det for en attitude, du giver mig nu? Vi kender jo ikke hinanden. Hvorfor fanden giver du den her attitude der? Er det pusher du dig op nu? Bliver du pusher nu, eller hvad? Hvad fanden er det for noget, det her? Jeg er jo ikke bange for dig overhovedet. Skal jeg være bange for, lille? Kim Bodnia for pjort. Bodnia for pjort. Flyver længe. Hold kæft! Du skal mange der. Nej, overhovedet ikke. Det der skæg, du havde, Jolly Roger, ikke? Var det dit eget? Ja. Det var vildt, det var. Ja, to år. To år? Ja, jeg lod det gro i to år. Ja. Ja. Så ikke, du skulle have taget det af? Jeg synes, du skulle have beholdt det. Nå, hvad er det? Det synes jeg ikke, så lægger man måske ikke så meget mærke til, at du er sådan lidt tyk i det. Nej, det var sådan noget. Hvad? Synes du, jeg er tyk? Lidt. Det er okay, man. Det er okay. Det er fordi, jeg er en sygdom. Så jeg... Blodet kan ikke rigtig løbe rundt i min krop. Det kan ikke få ilten til at løbe rundt, så jeg kan ikke tage på. Prøv, Kim, jeg skal også... Jeg er ked af, jeg sagde. Hvad så? Hvad? Godt gået, mand. Vi ses. God tur. Hvad fanden laver du? Jamen, altså, jeg synes bare, det virker naturligt. Du har ramt mig.